den største hjerne i klubben her. Det er mig, der er den stærkeste. Der er ikke nogen, der kan følge med. Lasse Kronborg, han er den. Han ser så meget op til mig med de vægte her. Polly, hvorfor skal du... Op der, hvor... hvorfor skal du træne arme, når du skal bruge benene, Polly? Jamen, jeg er nødt til det, fordi... Du ved, jeg er nødt til at være et forbillede for de andre og se, hvordan de skal se ud, jo. Det er også det, man nogle gange træner frem til. Det er ikke altid bare benene, jo. Bliver man en bedre fodboldspiller og ser godt ud, Polly? Det vil jeg sige, man har mere selvtillid, ikke? Plus at når Lasse eller Kronborg lige kommer ind her, så kan jeg lige skubbe ham væk sådan der, ikke? Så kan jeg tage bolden og gå op og score i den anden ende, ikke? Det kan man også bruge det til, ikke?